Nu skal du høre, vi går straks videre til udfordringen, fordi Mads han var jo så kæk og sad der i havnen og sagde, at du nok højst sandsynligt ville åbne en øl med dit landlige brand med en høtyv. Fordi sådan har jeg jo altid taget. Så jeg har simpelthen lige været hen i din bil og hente din egen personlige høtyv. Ja. Så jeg tænker, hvordan er det nu, du egentlig åbner øl med høtyv? Jamen det må være med skæft. Jamen jeg er bare spændt. Jeg er mere bange for, altså, fordi spidsen, det ved jeg sgu ikke rigtigt, om man... Nej, altså, nu får vi lægge høtyv heroppe, ikke? Ja. Det går helt galt. Okay. Ja. Lige nu. Rigtigt, sådan. Det var fandme syre for. Jeg er jo for havn, ikke? Altså, udfordringen bestået. Super, super godt. Så med det, så vil jeg bare gerne sige skål. Og skål. Ja, og rigtig god sommer. Og, i lige måde. Og håber, du kommer i mål med alt, alt landmandsidyllen. Må det ikke? Skål. Er de gode, de her?